Forestil dig en dreng, der smadrer et butiksvindue med en sten. Folk samler sig og siger, det er jo ikke så slemt. Nu får glarmesteren noget at lave, han tjener penge, og så kan han bruge dem et andet sted i økonomien. Men her opstår fejlslutningen. Det vi ser er glarmesteren, der får betaling. Det vi ikke ser er de skjulte omkostninger. Butiksejeren mister penge, som han kunne have brugt på at udvide sin forretning, ansætte en medarbejder eller købe nye varer. Noget, der allerede fandtes, bliver i stedet genskabt for pengene. Ødelæggelse skaber ikke økonomisk vækst. Den omfordeler blot ressourcer væk fra produktive formål. Det var præcis det, økonomen Frédéric Bastiat advarede imod med broken window fallacy. Sand økonomisk vækst sker, når der skabes nye værdier, ikke når vi bruger ressourcer på at reparere skader. Så næste gang nogen siger, at en krise, en naturkatastrofe eller endda krig er godt for økonomien, så vær opmærksom på det, vi ikke lægger mærke til. Vil du have flere skarpe økonomiske indsigter, så husk at subscribe